Klokken er 4:36. Vi er lige stået op, og vi ser afsted nu her mod Serbien. Ned til de europæiske mesterskaber. Ja, hvor vi skal ned og køre på cykel. Så ja, vi vil køre derned af nu, men følg med her, hvis I vil være lidt med på en insider på vores tur til de europæiske mesterskaber. Så går turen afsted. 1800 km. 18 timer. Serbien, here we come. Så er vi på vej. Vi er cirka 5 timer fra Serbien nu her, men vi har lige valgt at tage en overnatning. Det er et fantastisk smukt sted i Østrig. Så nu så vi lige ruller en lille kort tur. Toppen af Østrig. Vi har virkelig fundet et nice sted her, eller Karo her, med Donau herude. Instagram, how to be an Instagrammer her. Og så har vi faktisk Bratislava, ligger så helt derude i bagenden. Fuldstændig sindssygt sted. Så kommer vi til Novi Sad. Klar til dagens første træning og eneste. Det her lort lige ved. Så er det fredag. Vi skal bruge den for næsten første gang. Første, anden, tredje gang. Hvor er det der?
løb ind i bilen i går, da jeg skulle til lufthavnen. Nej, det er rigtigt. Selvom der er tilbage. I blot tøj. I levende liv. I levende liv. Skulderen er der stadigvæk. Det er det nu. Kør. Skal det være med at løfte alt for meget? Godt, du ikke laver en skid så. Yeah. Så bliver du betalt i timen 800. Et par kroner eller noget. Nå, okay. Jeg synes faktisk, den er meget fed. Altså lidt anderledes, end hvad vi har prøvet så mange gange. Så det er meget sjovt at prøve noget nyt. Mm. Er den god til dig? Ja, der er nogle fine bakker og sådan noget. Det er godt, der sker ikke så meget. Så. Nej. Jamen, det er godt. Held og lykke. Tak. Så er der fra Nord og Danmark rundt. Vi har Rasmus lige her. Nede bag. Så Rasmus. Vi står på toppen af Møllebakken. Kom så, Rasmus. Rasmus. Bøgerlin. Fejler. Bjergetrøjen.